Velkommen til et nyt afsnit af Barn af Natten. Jeg er stadig en smule syg. Har det til gengæld en del bedre, end jeg har haft de sidste to dage. Så i dag der er det egentlig bare lidt min stemme og min hals, den er gal med. Men Monique, det går. Vi mangler stadig 3 dage, hvor vi skal, ja, ikke drikke dybt. Så jeg tænker bare lige, at vi forbliver i vores lille hi. Vores butler sover. Det er super. Hvad skal du? Du har styr på det hele. Du skal arbejde om 6 timer, men er yderst frisk. Jeg tænker lige, at vi godt lige kan få dig til at sove. Bare lige sådan, ja, indtil at det bliver en respektfuld tid et eller andet sted, så det hele ikke virker så, ja. Rengør, tror jeg vil være en god idé, hvis du lige gad at gøre det, medmindre butleren gør det. Nej. Kan vi bede butleren om at lave noget mad? Det synes jeg næsten, vi skal. Tilgiv. Gør ren. Nej. Ledelse. Nej. Gæster. Nej. Opgave, måske. Lav måltid. Vil måske være en god idé. Agnes, hun har det. Hun har det faktisk super godt. Så ja. Jeg vil lige simpelthen ringe med den. Hvor er det godt. Jeg har ikke sådan set dem. Måske du lige skulle slukke det der. Kage. Fjern lys vil måske være en god idé. Hvorfor er det lige præcis, vi har lys på den der kage? Det forstår jeg ikke helt. Lad os lige rydde den op. Hallo? Jeg bad dig om at lave mad. Det er ikke lige noget, du har lyst til at gøre, eller hvad? Lav mad. Hallo, butler. Du tager mine penge. Det er meningen, du skal lave maden. Jeg satte ham bare kagen herind. Rydde op. Du kan ikke bare sætte kagen ind, og så ikke rydde den op. Altså, come on. Laver han mad nu? Yay! Jubi! Agnes sov stadig tryg. Hvad laver du her? Det var dog fantastisk. Kan du ikke finde noget at rydde op, eller hvad? Nej, okay. Jamen, så må jeg jo. Nu du ikke kan finde ud af det. En computer har vi her. Han trænger til lidt sjov. Så måske vi lige skulle spille lidt. Så holder vi øje med butleren. Jeg tror muligvis, at butler er lidt sindssyg et eller andet sted. I hvert fald lidt vanvittig. Kunne han godt ligne en, der var. Lad os se, han skal arbejde om 43 minutter. Hvad var det for en lyd? Wow, det var mega gusten lyd. Han er lidt vanvittig. Det er han. Spis din nudler. Har du bare lavet mad til? Det var da fantastisk. Intet går så planlagt. Altså lidt puha. Send alene. Skal du afsted, Agnes? Kan du gå på potte selv? Det kan du. Måske på tide. Hvad så? Whee! Fra at være fjollet. Åh, hun er så sød. Lille Agnes pige. Han er taget på arbejde, og hun er trist. Moder lille. Måske en idé, du står op. Jeg har 4 kraftpoint. Hvad kan vi bruge dem på? Jeg tænker, vi skal prøve at se, om vi ikke kan få alle de her ting. Så lad os egentlig bare starte fra en ende af. Og tage noget flagermuse. Flagermusekræfter. Lad os lige skifte tøj. Dut.
Du kan jo ikke rigtig gå ud. Måske du kan lære hende at bruge potte, sådan, mens hun nu bruger den. Go for it. Ja, yes, du er dygtig. Lad os sige, kig til tumling. Hvad har du brug for? Hun brug for mad, eller hvad? Det. Altså, jeg synes, tumlinger er rigtig søde at have, men de er altså stadigvæk ikke min yndlingsting. Helt ærligt. Lad os lave en drink, tænker jeg. En Plasma Jane. Let's do it. Så hun kan få en lille smule tørst, egentlig ikke, fordi hun er så sulten igen, men alligevel. Det er måske meget godt lige at lave en drink. Nu når vi har den her bar, vi alligevel ikke rigtig bruger. Agnes! Hvis det er sådan, jeg lige pludselig hoster, så er det fordi min hals kriller. Så I ikke får et kæmpe chok sådan lige pludselig. Det vil være lidt træls for jer. Ja, stræk din plasma Jane. Hej, butler. Hun har det bare. Oh, han snakker med hende. Og snakker om superhelte. Og yndlingsfarver. Hun kunne godt blive gode venner med butleren. Stang kunst. Hurra! Bobler? Hvad er det? Jeg kan godt lide, at hun står her om bagved og lige tager sådan en lille drink. Det synes jeg er godt. Måske du også lige kunne rydde op efter dig selv. Okay, Butler gad ikke at snakke med os mere. Så kan han da blive fri. Kig til Tumling. Se, hvad har hun brug for? Nej, okay. Butler er hen ved Tumling. Tag en flyvetur. Jamen, lad os flyve herhen som flagmus. Og ja! Wee, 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 wee. Wee, wee, wee. Sådan. Hvad er det? Slås med Sonja og køb en drikkefontæne. Men det har vi ikke brug for. Det behøver du heller ikke. Bland en fabelagtig drink. Og lad mit dukkehus med tumling. Har vi et dukkehus? It's my Christian. Nej, det tror jeg ikke, vi har. Nå, han giver hende et bad. Hvor er han sød? Hvad er det, han hedder? Tetsu. Tetsu passer på hende. Gå i vampyr i, tror jeg, vil være en god idé for dig. Vi kan ikke rigtig gøre noget med dig som sådan. Så en gang vampyr i vil måske være en god idé. Jubi! Hjælp. Bobler. Nå, det betyder simpelthen, at han tager hende. Han tager hende i bad. Okay, bobler betyder bad. Fair and square, så ved vi det til en anden gang. Drik, bad, butler, pligter, okay. Lære om dyr. Så jeg vil godt have et bad mere. Butleren lærer dig i de basale behov. Det er gutter. Det er gutter, gutter. Kan du arbejde hårdt? Ja, det går fint. Uh,
Ej. Yes. Måske du kan bede om pottehjælp. Det ved jeg ikke. Pottehjælp. Hey. Nej, vent. Kan hun overhovedet gå på trapper? Nå, det kan hun. Det kan hun. Lad os se. You can do it. You can do it. Go down. Ej, skal vi ikke lige så se det bagfra? Åh. Down we go. Det er lidt sødt. Der er også en potte nedenunder, så skal vi ikke tage den i stedet for? Pottehjælp! Hvor er han henne? Nå, han står der bagved. Jeg vil godt have pottehjælp, butler. Whip. Nim, nim, nim. Niveau 3. Hun nu altid prøver at bruge pottestolen i stedet for blæen. Dejligt. Åh, ja. Åh, ja, det er god. Du kom hjem. Du har ikke fået en forfremmelse. Jeg føler, jeg er skuffet. Gå ind og spille lidt. Jeg føler lidt, jeg godt vil have hende ud udenfor. Faktisk. Jeg vil godt give hende noget udendørs legetøj, fordi jeg føler lidt, at det er... Hun er meget indenfor, så jeg føler lidt, at hun også har brug for at være lidt udenfor. Så jeg tænker, hvis vi giver hende et udendørs dukkehus. Yay! Det kunne måske hjælpe hende lidt med at få noget frisk luft. Lege med dukker. Så du står op og flyver herhen som flavemus. Der kommer hun. Jeg er med til at lege med dukker. Yay! Okay. Fortæl historie til sig selv. Kan du også være med? Nej, okay. Jo, det kunne ellers være hyggeligt, hvis de alle sammen kunne være med til at lege med dukker. Men han kan da sætte sig herud i det mindste. Hvad skal du? Sov. Det behøves ikke lige nu. Lej med far. Og selv butleren kommer udenfor nu. Hyggelig. Du er nødt til at lege med din far. Nej. Skal vi lege? Kig på. Så kan vi måske ligge hende i seng bagefter. Ja, jeg ved godt, du er meget, men lad os lige gå ud og se, om vi ikke kan finde en eller flere mennesker. Lidt stenforsamling her. Ja. Der er ingen mennesker den vej, i hvert fald. Har jeg slet ingen mennesker? Niden. Jeg vil bare gerne se, om jeg kunne finde en vampyr og lave noget spa med vampyrkamp eller sådan et eller andet. Fair nok. Kan hun selv gøre noget? Ikke som sådan. Åh, det bliver lidt spændende at se, om hun er vampyr, eller om hun er menneske, eller hvad hun er. Vred. Træt. Ja. Vi ligger da også til at sove nu. Måske du kunne... Åh, jeg ved ikke engang, har jeg fat i dig? Lad os lære ham lidt at kende. Lær at kende.
Okay, han er drengerøv. Mhm. Lad os give ham en opgave. Lav måltid. Jeg vil godt have, at du laver et måltid til mig. Og så alligevel ikke. Det er jo ikke til mig. Ingen mennesker, der går forbi her. Nej, nej. Nå. Måske du kunne skrive en bog. Fortsæt skrivning. Vi var i gang med en bog. Der er et måltid der. Okay, tag en portion. Jo. Jeg er ikke særlig god til at gøre rent efter ham. Der ligger hendes tablet. Sådan. Bare casual med det hele. Jeg tænker, du skal se noget sport. Du kan se noget action. Look at the action. Og så sæt dig ned imens. Altså. Bogstaveligt talt et geni. For en simmer til at opnå højeste niveau i skrivefærdigheden. Chikaldina. Niveau 10. Dejligt. Hvem var det, der gik ud foran døren? We don't know. Kan vi invitere en vampyr forbi? Jeg kan ikke engang huske, om hun var vampyr. Men lad os da invitere Maren hen. Maren sover. Gud, gør du røv, du vampyr, Maren. Du sover aldrig. Jeg skal bruge hende at slås med. Jeg er i slåshumør. Nå. Hvis vi nu rejser herhen. Bare os. Altså, når man er i slåshumør, så er der ingen, der gider slås med en. Det er bare typisk, ikke? Et eller andet sted. Come on, people. Det kunne ellers være rart, hvis det var sådan, at folk gad at komme på gaden. Men nej, nej, vi må selv opsøge. Vi må selv opsøge. Så i orden. Så i orden. Jeg vil sige, hvis der er en ting, jeg er taknemmelig for ved den her sygdom, så er det i næste uge, der skal jeg hjælpe mine forældre med at flytte. Og jeg er super taknemmelig for, at jeg er syg nu, og ikke i næste uge. Plasma Jane kommer til undsætning. Hey! Det er simpelthen den samme simmer, der er i alle mine let's plays her. Med fancy pants hår. Som I ved, så har jeg CC. Men jeg spiller det jo ikke. Jeg bruger det jo ikke selv på min egen simmer. Men jeg har valgt at lade det blive, fordi jeg synes, det kunne være interessant at se, om der var... Altså, hvordan det ville fungere i spillet på andre simmer. Og det fungerer jo fint, altså. Hvem har bestilt en plasma? George! Hey! Hej, stop. Who are you? Ew. Hun er ikke en vampyr. Men George er her. Lad os, kan vi slås vampyrkamp? Ser altså den mest underlige ting ud foran døren her. Okay, George. Han gik udenfor. Yes! Let's spar! Han har sin rustning på. Jeg tror ikke, det bliver bedre af, at du har rustning på, George. Ærligt talt. Ja. Me like. We win. Lad os lige vampyrkampe igen. Nej, George. Kom tilbage.
Vi skal have en vampyrkamp mere. Yes. Der er ingen grund til at gå tilbage. Vi skal... George! Ikke, altså. Han forsvinder lige så hurtigt, som han kom. Lad os kæmpe. Jeg vil lige se, om man ikke kan få et godt billede her. For en gang skyld, så er det faktisk ud som om, det var mig, der tabt. Damn. What up? Virkelig dårligt billede. Ah, damn it. Vi tabte. Er du vampyr? Okay. Lad os tage en lille slurk. Lad os tage en lille slurk. Det går nok. Hvor... Okay, han er der. Jeg bliver hørt, der er holdt en fest. Jamen, det har vi ikke brug for. Altså de lyde, der kommer fra det der en gang imellem. Så det er mange tak, min ven. Hvad hedder du? Yourself? Eller Josef? Kunne det ikke være sjovt, hvis vi sådan lige... hallucinerede dem alle sammen herinde. Jeg synes, at det kunne være sjovt. Forårsager hallucinationer. Du vil ikke kunne huske noget, Astrid. Der kan vi forvandle. Haha! Og så forvandler vi en. Det er mere for sjov skyld, jeg gør det her. Vi har fået en hel bar til at hallucinere. Ingen ved noget. Her var det godt. Kan vi så forårsage hallucinationer på hende bagefter? Åh, det er... Louis! Og så lidt, hey Louis. Hej, jeg har en uskyldig sjov på baren her til nat. Spørg ind til dagen. How are you? Måske vi også give ham nogle hallucinationer her til sidst. Det er så godt. Var det godt. Yay, 6 kraftpoeng. Så hvis det er på tide at tage hjem. Var det altså godt. Åh, pas på, der kommer bil. Pas på, der er bil på vej ind. Ah, det er bare lidt uskyldig sjov. Lille gab, der kom den der.
Altså, jeg må sige, jeg lyder sjov, når jeg er syg. Det gør jeg. Lad os lige lave noget mørk meditation, tror jeg, vil være passende. I har det sådan set alle sammen. Godt. Men det får vores ting op her, så... Hej, butler, hvor har du været henne? Har du get it? Hvor har du været henne? Flyv som en flagermus. Ikke så langt, men alligevel. Lad os lige skjule den mørke form. Og så er det vist også på tide at komme indenfor, var, inden vi brænder. Måske vi lige kan give vores mand... ja, de er ikke engang gift, et lille kys. Det tror jeg heller ikke, det skal være. Ikke endnu i hvert fald. De skal i hvert fald ikke være gift endnu, det er helt sikkert. Hallo? Hallo, Kim? Hallo? Gider du gå af den der vampyrcomputer, skulle jeg til at sige? Vi ville godt give dig et lille kys. Men det gider du åbenbart ikke, eller hvad? Hun trænger til et bad efterhånden. Jeg tænker, hun tager et boblebad, og så går hun måske lige hi. Hvor er det godt, hun selv kan gå på WC. Det er lidt sødt. Tul rundt. Tul rundt. Da la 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 la. Hun tuller rundt. Så lidt med sin mor. Hej. Helt casual bare gå ind. Hej mor. Er du i bad? Okay. Skift tøj. Måske du kunne tage den der på. Okay. Gå nedenunder og lege lidt med dukker. Leg med dukkerne. Kommer ned ad trappen lige om lidt. Der kommer hun. Yay! Hvor er det godt. Skal han arbejde i dag? Om 2 timer, så ja. Skal have noget mad inden... Kig på. Nej, jeg synes, vi skal... Mad. Butler. Tetsu! Jeg har behov for mad. Da la la la. Maj vil have mad. Hvad har du givet mig? Æblesovs. Okay. Rød. Men ja. Det er vist også det. Hvor mange dage mangler vi her? Vi mangler 2, ikke? 2 dage. Som vampyr, eller hvor vi ikke må drikke. Jeg tænker lige, vi skal have styr på det her. Så få 2 gode venner. Få tilladelse til at drikke for 2 skellige simmer. Og køb kraften til tørsten. Lav 3 plasmaposer for fisk eller frøer. Få nærvand. Lad være med at drikke uden tilladelse i 14 dage i streg. 14 dage? Er de sindssyge? Det tager jo 100 år, det her. Hui! Okay. Hvis de er det, de vil have, så er det det, de skal få. I hvert fald så slutter jeg afsnittet af her. Tak fordi du gad at se med. Jeg synes, det har været hyggeligt, også selvom jeg stadig er lidt under the weather, som det hedder. Men, i hvert fald så må vi se, hvordan det kommer til at gå med den her serie. Kom endelig med nogle forslag, hvis I har nogen. Lad os lige sende ham alene.
Okay. Kom endelig med nogle forslag, hvis der er sådan, I har nogen. Det kunne være spændende at se, hvad I mener, der skulle ske i den her. I hvert fald. Men jeg vil ikke trække det ud mere. Bare have en rigtig god morgen, middag eller aften. Husk at passe på jer selv. Og så ses vi ellers bare i næste afsnit. Indtil da. Hej hej.